snakker lineære funktioner, så har vi dem typisk i et koordinatsystem, som ser sådan her ud. Vi har vores x-akse, det vi kalder første aksen, og vores y-akse, som vi kalder anden aksen. En lineær funktion har forskriften y er lig med ax plus b. Det er som sagt en ret linje. Den her linje den er positiv, fordi at den hælder opad. Det skriver vi a er større end 0. Det betyder, at den hælder opad. At den er positiv. Du kan også lave en linje, der er negativ. Det kommer til at hedde a er mindre end 0. Fordi, sådan som sagt, så den går nedad. Og vi kan som sagt også lave en vandret linje, som hedder a er lig med 0. Den er så parallel med vores x-akse. For at finde, eller vi kan så sige, at i vores forskrift y er lig med ax plus b, så er vores a, det er hældningskoefficienten, som er hvor meget vores lineære funktion den hælder, og b, det er skæringspunktet på vores y-akse. For at finde skæringspunkt på y-aksen aflæser vi, hvorhenne på vores y-akse, at den lineære funktion den krydser y-aksen. Det kunne for eksempel være i det her tilfælde 2, så vil vores skæringspunkt på y-aksen så være 2. For at finde a, så skal vi finde, hvor meget at vores lineære funktion stiger for hver gang den går 1 op på y-aksen. Det kunne man eventuelt gøre sådan her, hvor vi starter fra, hvor den krydser i y-aksen, går en enhed ud og en enhed op. Det tal, den lineære funktion går op, det er som sagt hældningstallet, som så er, hvor meget den hælder. Jeg vil starte med at bevise sætning 3, 3, 4, som er a er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og b er lig med y1 minus ax1. Vi kan også skrive y2 minus y1 som delta y, som betyder det samme. Og det samme kan vi gøre med x2 minus x1, som kan være delta x. Sætningen ser sådan her ud, eller beviset 2. y2 minus y1 er lig med ax2 plus b. Og så fordi vi har både y2 og y1, skal vi også have x1. Så derfor skriver vi minus ax1 plus b. Nu har vi parenteser og begge led, og det kan vi så ændre ved at skrive det her om og ophæve parenteserne, så vi kan ligesom slette dem. Og det er så ax2 plus b minus ax1 plus b. Minus b, fordi vi ændrer det. Fordi vi ophæver parenteserne, så de bliver ændret. Det kan vi forkorte og fjerne b'erne, fordi det er plus b og minus b. Så vi kan skrive ax2 plus ax1. Det er så minus, fordi at vi har minus ax1. Det kan vi så forkorte endnu mere ved at sætte a uden for parentes, da de begge to er a til fælles, og så skrive x2 minus x1. Så nu har vi y2 minus y1 er lig med a uden for parentes x2 minus x1. Hvis vi så gerne vil have a til at stå for sig selv, kan vi ligesom dividere x2 minus x1 over til y. Så der kommer til at stå a er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det kan vi også skrive som a er lig med delta y divideret med delta x. Og det er beviset, hvordan vi finder a. Den anden del af beviset er at finde b.
Det er så y er lig med ax plus b. Jeg vil omforme, da vi jo kun har et b her alligevel. Så vi kan bare starte med at isolere b. Så det gør vi ved ligesom at få ax væk. Så vi siger y minus ax er lig med ax plus b minus ax. Så står b ligesom alene, så der kommer til at stå y minus ax er lig med b. Og det er jo egentlig beviset for det, så b er lig med y minus ax. Og så kan vi skrive y1 og x1, eller y2 og x2, da det egentlig ikke har nogen forskel, da det er det samme